Nu skal I høre om Adam. Kommer Adam, så tror jeg nok, det er noget med, at Eva... Og så bliver det skidt. Der er edderfolk på min eng. De vil stjæle min hund. Hvad? Stik mig det sværd, som min far har givet mig i Odins navn. Kom. Ja! Hvor er vi henne? Hvor vi er? Vi er i Midgård. Odins land. Stor Gud særlig. Følg Guds ord, og han vil lede jer til rigdom og et godt liv og et paradis. Hvis I følger Guds ord, vil I komme i himlen, hvor der vil være 72 ungmyrer. For jeg er god kristen, skal I følge de 10 bud, der blandt andet indebærer, at man ikke må dræbe. Det er noget sludder. Bevis din Guds magt. Hvis I ikke tror på Guds eksistens, så følg med. Og det skete i de dage, at før vi havde den dejlige jord, havde vi et paradis. Og nu vil jeg demonstrere min Guds kraft ved hjælp af... Bevis din Guds kraft. Bevis Jeg rører det. den der meget varme hestesko. Gør det. Ja. Kom nu! Kom så, Bevis Guds kraft. Er du en mand eller en move? Bevis det. Gør det. Bevis det. Jeg hugger dit hoved af. Okay. Så giv mig den. Er det det Guds kraft? Din slyngel! Nu skal du dø! Hvor de er ny. Ups. Nu! Gør nu dit fucking hund. Wuff!
hvor vi er. Gud er stor, Gud er særlig. Og et paradis. Så følg med. Bevis din Guds kraft. Din... Er det Guds kraft? Og således åbnede svinedrengen bæret, hvor i at der var en lille balletdanser i. Og nu vil jeg demonstrere Guds kraft. Din slynger! Det var dårligt kastet. Hvad skal vi gå? Er det der, der er? Lige en sidste gang. Løbens både af Arne og Frikommen. Okay, og så lad os som om du er sådan en underviser.